Det er det indvendige i sengen, der afgør, hvor god søvnen bliver. Derfor har Svane det unikke materiale IntelliGel. En af fordelene med IntelliGel er, at sengen tilpasser sig dig og din krop, uanset hvad du vejer eller hvor stor du er. Så er det slut med senge, som er perfekte for nogen og dårlige for andre. IntelliGel er meget følsomt over for tryk. Det gør, at de mest udsatte kropsdele som skuldre og hofter synker dybere ned i madrassen. Resultatet er en lige rygsøjle, hvilket mindsker risikoen for rygproblemer. IntelliGel sikrer rigtig god ventilation, så du slipper for den klamme fornemmelse, der kan opstå i løbet af natten. Dermed sover du bedre og får en mere hygiejnisk seng. Du finder IntelliGel i de fleste af vores modeller. Læs mere om IntelliGel og find nærmeste forhandler på svane-senge.dk.